50 stykker, så har vi det. Det er lige, man kan både skallerne og øjenvipper og altså 1000 kroner på forsikringen. Nej, så en fashion bitch vi har derovre. Det der er, jeg har jo skrevet til Mette, at hun skulle holde en hat. Godt, I har flag, det tænkte jeg over. Ja. Jeg havde sørget på. Ellers så stod vi der og sådan. Nej. Det Det der skal ske nu, det er, at vi skal ind og overraske Friis, og vi glæder os alle sammen til at binde ham op i strips og putte en masse kanel. Nej, det er ikke kanel, det er peber og peber og frugter på ham. Fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig nogle gave for, som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Frederik Friis skal have peber. Frederik Friis skal have peber. Frederik Friis skal have peber. Så hvad skal der så ske? Du skal have peber for helvede. Ja, det er sjældent, vi ser bare ben. Som ikke det jo, og så noget peber på bagefter. Det er faktisk ikke også det der. Ned! Kom så, Friis! Nej! Hvor er det pisse koldt det her? Nej, den anden side tror jeg ikke. Ja, fordi er det ikke bagom? Ja, okay, ja. Hvad er dit plan? Det er fordi, så gør jeg sådan her, og så tager jeg en rundt om. Ej, skal du have klippet op? Altså, nu må I simpelthen komme ind i kampen. Jamen, det er også rent nok. Ej, For satan. Tivoli Friheden tekniker. Jeg tænker, det er fint. Så prøver I bare. Jo, ellers så må vi i gang. Det er klar. Vær lige sød med øjnene. Var det her det polske? Ja. Ja. Skal du have lidt mere af det polske peber her? Ikke op i hovedet. Du krydder lige ballet lidt. Ja. Super, det var rigtig dårligt. Nå, men skal det bagfra så.
Er det dejligt? Jeg tror bare, det skal skynde sig ind i pas på. Ja. Ej, det er dejligt. Skal du have mere? Ja. Kan vi tage den her? Hvad? Kan du trække vejret? Kan du? Vil du have mere? Kan du ikke andet? Lige så stille, lige så stille. Vil du have mere? Altså, jeg kan ikke åbne øjnene. Sådan der. Sat. Fuck, man. En Faxe Kondi her. Oh my god. En lemon. Skal jeg ikke tage den her til pris? Ja, tak. Vil du? Nå, nu kan han ikke tage den tilbage. Nå, det kan du bare smide ud. Bare smide det der ud. Der er nogle af de der chips, der er lidt stærke. Det er smart. Men det er sådan ikke på sin hud. Det er sådan... Hvad? Jeg har det set. Ja, han er her da. Når han sagde til mig, at han så ikke... Nå, fordi han sagde til mig, at han ikke var her til det. Han har ikke lige til mig. Hvor Palle. Så kommer til at ringe til mig. Hvornår var det lige? Right back.